Hej YouTube, i dag spiller vi noget Counter-Strike Global Offensive. Vi har Sisse med. Ja. Vi spiller Inferno full matchmaking. Så igen, det bliver ikke noget klipning her i videoen, og vi er i gang, som I kan se. Godt smuk. Peter, whoop! Hvad fanden? Hold op. Og det er lige der skyder efter mig. Og jeg tror lige, vi kunne tage det kills. Jeg vil gerne have kills. Giv mig kills. Sorry. Det er okay. One banana. One. Der kommer banan. Stadig er der ude. Fuck, jeg lår til det. Sådan, Sisse. Det ved vi godt. Banan, sådan. Nice. Good job, my friend. Men alligevel fik du 2. Yes, I'm your friend. Thank you. Jeg har fået til Ago. Yeah, boom. Let's go. A, maybe? Let's go mid to A. Mid to A. Okay. We go A or B? We go A. Okay. I'm the leader. Okay, just kidding. Jeg går igennem apps. Oh, from behind. Rip mit A. Så er det. Fuck, det er en der. One left. Okay. Det er double Jeg synes, vi vinder det her, det er meget. Godt, Peter. Det ser godt ud, ikke? Check plant, please. Hvis I undrer jer over, hvorfor jeg ikke har cam på, det er fordi, at når jeg optager med andre, så har jeg ikke sådan planer om at have We go cam på. A. Og B. Fordi jeg så... Medmindre jeg kan sådan få begge cams på. Go B. Det er kun fordi, han ikke vil have, at jeg viser det til mine venner. Og nu kæft, Sisse! Du er lort. Good job, my friend. Good job. Peter, du har fået en Thanks, ven. man. Har jeg fået en ven? Peter, du har fået en ven. Hvad med det? Han sagde ham der, good job, my friend. Nå! Hvordan er du spil? Jeg er helt på. Der ligger en USP på jorden. Ad. Og så tager du den alligevel. Nej, jeg har ikke taget den. Nå, okay, det var bare en anden en, der tog den Jeg er så. stadig ikke glad. Where we go, man? Du er fucking drunk, jeg vil Ja, sige det du. Jeg sagde, where we go, man? Dygtig, Peter. Jeg ved ikke, hvad jeg går. I check middle. Go B. Sisse, du er fandme lort. Kæft. Det er sgu da mig, der klodste først. Han er lige bag ved dig. Peter, du er fandme lort. Ej, Peter, det kan jeg ikke klare det der. One city. Where are you? Nå, jeg troede, du døde. What the fuck, why you not saying he got on? Ej, det er lort, det der. Nej, hvorfor reloader han ikke bare? Very like it, Hunter. What the fuck? What the fuck, man? Jeg var på grund af at one-tappe ham. Go A. Go apartment. Fuck, han er lydet som en Yes, kineser. maybe. Så det er ikke fordi, jeg er noget imod kineser, men han lyder som en. Courage, middle. Peter, jeg synes, du skal gå på Viaplay i dag, og så synes jeg, du skal gå ind og se noget Paradise. Samme finale i dag. Jeg har ikke Viaplay, og det er gratis på TV3. Ja, jeg har Viaplay. De bliver fucking sure for år, og at slå mig ihjel. 2 bananer. Der er en af... Jeg bliver fucking sur. Jeg er sgu da glad for, at jeg ligger sgu da ikke ned, og så skal jeg sgu da. Helt seriøst, ham der kan ikke klare den. Nej, han er lort. Og Han er så, fucking lort. og så er han kun Okay. USP. Jeg skal måske ikke snakke så meget om den, altså. Men det gør du bare. Fordi jeg er lidt lort. Okay, hvis han ikke har fået ham med, så er jeg seriøst flækket Jeg griner. midt over.
Nå, okay. Fuck it, det er hard carry det der jo. Lord! Lord! So good, so good. Lord! Hashtag lord. Jeg køber sådan en. Okay. Åh, for helvede. Er der nogen fra Danmark her? For helvede, Sisse. Det tror jeg, der var sådan nogle de danskere. Det kan sgu da godt være, at det kan være, det synes, det er ikke så klogt. Derfor er jeg samt hård for på dig, Peter. Du er også lysret, det er også. Vi er begge to dumme. Middle rubber maybe. Sagde du, vi var grimme, eller hvad? Nej, jeg sagde, vi var dumme. Hold da, jeg vil lige være rage for dig. Fucking! Come on, please hit with them. Banana. Vi skal på banana. Oh my god. I said it to you. Det var fandme lort. det You're der. safe, for fuck's sake. You can't even. Stop talking, please. Der er ingenting at save, Sisse. Hvad fanden? Han kan save hans flok. Den starter du heller ikke med, jo. Nice. Jeg ligger da ikke nederst stadigvæk på ting. Nice try. Kom igen. 50 seconds H pyramids. What the fuck? Jeg køber P90. Jeg køber AK. Okay, Peter, vi går short. Kan vi short? Ja, vi går op i mærket. Den der var den der bro af. Jeg ved ikke, Bro. hvad det hedder. We can win this game. Jeg føler bare, at jeg ved fandme ikke, hvad du snakker om. Watch it, that 5 til, nick til, go, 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 stick, give it some. Nå, library. We're apartments. Det her, det Yes or no? sgu da. Yes. Okay, so good. Går vi op Okay, her? Peter, du går først. Jeg gider ikke dø. One window. Creepy. Minus 18. Jeg reddede dig lige. Nice. Tak, Jeg Peter. reddede lige din ryg for helvede. Har vi Jeg vundet? er faktisk meget glad for det. Kom. Okay, jeg er dårlig til at spille 15, så jeg kan være sådan. Okay. One mate, second mate. Tak, Peter. Det var så lidt. Jeg havde ham der. Du døde ikke lige af det. Nej. Kom, plant. Jeg havde en AK, det har jeg ikke lige lyst til. Det er lige nu, der fed, at vi kan tage 90. Piss the shit out loud. What the fuck? De tror virkelig, jeg hacker. Bare fordi jeg har sådan en syg reaktionsevne. I forhold til dem. He's ninja defusing, he's ninja defusing! Last guy is 6 For helvede, Sisse. Very nice smoke. Very nice. Very nice smoke, thank you. Det var faktisk ret god. You're done. Low! Nice smoke. Ja, nice smoke. That was a nice smoke. Han I har den. saved this, I think. Please don't! Oh. 1 second! Det der What? var så sjovt. Det Did der he var så... fucking get it? Nice smoke! Hvordan fanden kunne han få den der? Peter, så du det der, det var så griner. Ja. Det har mig og Doc også gjort det, for det er fucking sjovt. Very nice smoke. Cool. Thank you. So It close. is it is not funny. I think it's very funny. 4-2 round. It is not funny. What? Be careful. But we lost this game. No. Shut Don't up. say that. No. Jeg føler, jeg er meget dårlig. Jeg er bare ødelagt det hele. Det er bare mig, der er god. Jeg har bare ødelagt det hele for den der. Ej, nu lyder det bare fucking selvfuld. Hvad? Sagde du, det lød fucking selvfed? Jamen, det gør du også. Ej, jeg driller. Det gør du ikke. Det er okay at sige, at man ikke går nu her. Hvad fanden? One banana and one mid, I think. Det er double check.
Jeg overgår ikke i skole i morgen, men det er heldigvis fredag. Fuck, jeg synes egentlig, den her uge, den går fucking højt. Det synes jeg også faktisk. Rent faktisk. Fuck, han er god med Nice. det der. Ja. Nice. Press E on the chicken. It will follow you. Og det mener jeg faktisk. Det Det var sådan en spawn. T-spawn. Du siger ham. Hvad fuck laver han? Han ser ham, men han kigger. Han prøver ikke at dræbe ham. Jeg tror bare, han går efter plantet. Der kan du dygtig hund. He's coming from banana. Jeg kan ikke køre sammen derfra. Jeg lavede engang ace lige præcis på det punkt, eller næsten ace, lige præcis lige der. Og så kyllingen. Køber du så ind på Raiders hjemmeside, så helst er det bare Hvad? Nej, jeg køber det over i Fona. eBay. Please don't talking, but I Eller hvad don't. sagde du? So good plan, so good plan. Køber du det over eBay, eller hvad siger du? Nej, jeg køber det i You Fona. can mute them. Rona? Ja. De er ved at lukke, det ved du godt, ja. Nej, ikke alle. Er de ikke ved at lukke hen ved dig? Please don't talking, Hvad? please. Jo, nogle af dem, der er en, der ikke er. Er det den i Odense, eller? Nej, det er den Rosenborg-center, det er noget i Odense. Det er sådan et stort center, vi har her. Som ikke nok har et eller andet mærkeligt andet. Nå, okay. Jeg fik lige kat på. Hvad det fuck kom der over? Nice. Please bomb. What the fuck is that? Jumme, tag bag med dig! Ja, det skal vi rigtig. Det er rigtig god. One and up on the what the fuck, man. Ja. Nej, Go away. Ah, det er ikke vendt, at du så en edderkop. Hold op. I'm dead. Jeg synes, vi har en blyant. Det er fandme årets højdepunkt indtil videre. Det er godt. Det er jeg glad for at høre. Zombie. Det var ærgerligt, at jeg ikke fik det på film. Rigtig 30 ærgerligt. seconds. Nej, det var det ikke. Ærgerligt, du ikke havde cam på. Learn to aim. Det er jeg ikke glad for, jeg ikke. Må du ikke have cam på? Jeg sagde, det er jeg glad for, jeg ikke havde. Nå, jeg troede, du sagde, jeg må ikke have cam på. Hvad Jeg tænkte, what the fuck? Det skulle være en mening. Jeg er fucking horny. Er han dum, eller hvad? Jeg planter den lige her om bagved. Good luck, my friend. Han taber den, og så flækker jeg. Prøv at kigge på din telefon, Peter. Du skal lige se, hvor hurtig jeg er. Skal jeg se, hvor hurtig du er? Ja. Det giver mening, når du ser det. Holy moly, inhuman reaction. What the fuck is that? Okay, Good job, my friend. First shot, my friend. We won one. I'm happy and unknown. Jamen, det er rigtig godt. Sådan der. Jeg skal lige kigge. LOL, man. Min den tager 0 km i timen. Jamen, det er fordi, jeg gjorde sådan noget mærkeligt noget med min telefon. Det er også så genialt og sjovt. Peter, den. Nice save. Bang, bang, shoot, det var så sygt. De bliver mega sure, dem her. Jamen, den ene der er fucking mad. Too Næste short. gang han rage over et eller andet pisse, og så synger han Og right. en mere, der er en mere, der er en mere. Er der? Ja. Nå, han er død nu. Ah. Nice. Nice.
Næste gang, når jeg bliver sur, så synger jeg seriøst. Why you mad, bro? Please. Can I get the M4? Fuck, Sisse, du har mange Okay, penge. thank you. You give me extra units, please. Thank you, my friend, thank you. Jeg måtte ikke få den! Jeg gider sgu ikke tage på den svinepærke. Ej, jeg sagde ikke det der. Er du racist, eller hvad siger du? Nej, det er jeg faktisk ikke. Go beat clear. Wow. Base clear. Green. One behind. Nice. Fuck, jeg helvede, blev Sisse. taget både for Sisse, og for helvede. Jeg blev taget både for og bag, og jeg blev taget! Det er altså lidt frækt, det der Sisse. Det var også meningen, det skulle være faktisk. Grön apartments. Woodland A. Hvorfor er jeg en tomat? Hvorfor er du en tomat? Det ved jeg sgu det heller ikke. Spørg dig selv. Jamen, spørg dig selv. Spørg dig selv. Nej, havde du bomben? For helvede, Sisse. Fuck, han er lort, han der. Please don't play AVP igen. Han skal fandme ikke spille AVP igen. Peter, prøv lige at kigge på Snap. Jeg har swippet face med dig. Har du? Ja. Jeg skal fucking have et screenshot af det. Nej, vi vil ikke se mig. Where do we go? Jeg er på AV. What the fuck? Why are you sniping? No, oh, sorry, it's not out sniping. Jeg kan godt finde ud af AV, jeg har lige fået et kill. Jeg er stolt af mig. Jeg kan godt finde noget M4. Det kan jeg fandme også. M4, det er ikke... Ej, jeg kan finde ud af alt, Sisse, det er rigtigt. Der var en af mine venner, der sagde, jeg kan finde... Altså, jeg er pro, på grund af, at jeg kan finde ud af alt våben. For helvede, ham der er egentlig fucking træls. Han er mega... De har mega syg reaktion til ham. Fuck er den? Fucking... Er du dum, eller hvad? Okay, det var fandme heldigt, han fik ham der, ellers er skræn. Der er en, der er fucking low. Og det var ham der. Vi kan ikke få random roll, og så bliver jeg gal. Twelve HP. LOL. Nice. Hey, what's up? Hello. Put your Næste hands gang up. ham der, han rager, ikke op? Så seriøst, jeg siger, why you mad, bro? Put your hands up. And they stay there. Can I get MVP, please? And they stay there, and they stay up there, up Thank there, you. up there. For all of you is me. Don't love. It is amazing. Jeg fatter ikke en skid af, hvad ham der siger, han har Nej. taget den her. Nice, Sisse. Killstil. Hvis der er en honest. Let's check library. Apartment clear. That's one asylum and one in the apartments. He's like the side of you. No, not there. Oh. If you go oh, yes, and the other way. Oh, I think he's dead. Sorry. Maybe in pit. Just check in pit. Sorry. That was really funny. Fuck ham. Nice, Peter. Godt, Fuck. Peter. Fuck ham var lort. Very scared with shot. Fuck, jeg skal lige skrue ned for min sound, igen kan jeg høre. Nej, jeg kan forkert Peter. Hvad skal du have? Jeg får en AK. How you think? Dankeschön. Det er en AK faktisk. I think B. Sagde du, den var pisse grim eller hvad? Nej, jeg sagde, den var faktisk pæn. Nå.
Hvorimod Jespers. Jesper er lidt dårlig stand. Ja. Den er også BS. Han vil gerne have den i den stand. Ja, det fatter jeg heller ikke. Prøv lige at komme her. Sisse, prøv lige at komme. Jo, kom. Kom nu for helvede, Sisse. Det er sygt, det her. Kom. Nej, for jeg gider ikke booste. One on side. Ham kunne jeg have fået, hvis det var du bare... Hvis du bare havde boostet mig, så kunne jeg have fået ham der. Så gør jeg det næste gang, Peter. Undskyld, jeg er meget ked af det. Nice, Peter. Nu bliver jeg sikkert galt. Hey, banana. Maybe banana. Jeg kan altså synge Why You Mad, bro. Hov, yes. Yes. Kan vi have den? Nej. Noise. Jeg elsker ham, deres måde at tale. Nice. City Bliss. Noise. Jeg siger jeg på grund af det. Men jeg synes bare, det er en lille ting. Jeg køber AV, fordi jeg kan, Peter. For helvede, Sisse, du er lort. Jeg fik det faktisk at kill med AV. Jeg fik lige 3. Det er det samme, Peter. Ikke på Så nogen gør måde. lidt det der ring, okay? Vi prøver igen. Vi prøver, hvor du booster mig den her You're a gang. Smith. I wish you had Ebola. If you're a hacker, I wish you had cancer, Ebola. Okay. Du får ham. I have Kom. Ebola. Kom. Kom nu for helvede, Sisse. Hvor? Jeg er død. For helvede! Du er lort. Jeg ligger sgu da over en af vores. Han er mere lort. Lort, undskyld. Så du lige det der? Ej, Peter. 1B. Hold nu kæft, Sisse. Du er lort. Ligger du over en? Hvordan fanden er det overhovedet muligt? Fordi jeg er god, Peter. Og det ved du også godt. Må man lyve, Sisse? Ja, det må man faktisk gerne. Det har vores kristendom, har min kristendom lige sagt. Okay. Det har han faktisk. Men så kan jeg jo ikke gøre noget ved det. Ja, jeg lyver ikke. Nej, jeg har safe til screenshot af det, Peter. Ja. Okay, nu er bare blevet fucking akavet til. Ej, men det er virkelig til at få stress af, at de bliver så sure over, at de tror, jeg er hacker. Sorry guys, sorry. No problem. No problem. Can I please get Det an smil, MVP? det er fucking dårligt. No problem. Can I get an MVP? Please, please. Blue. Oh, thank you, Blue. It was just Blue that got that. Ja, det Så. er Du kan få. Kom, Sisse. Du skal boost. Boostmaster, Sisse, især Boostmaster. Kom nu, Sisse. Jamen, så flyt dig dog. Flyt dig, Peter. Du skal op fra den anden side, jo. Nå, Peter, flyt dig. Din... så kom. Half HP. Low as how it. Jeg kan ikke se noget. Så kom. Jeg hader mit fucking lort. Det er en lortecomputer. Skål. Bare en mic. Hvad? Bare en mic med computer. Ja, min mic og dit headset, det er skål. Ja. Jeg synes, du skal bruge sådan en Blue-mikrofon, som mange af de professionelle YouTubere og sådan noget, de også bruger.
Den der, hvad hedder det? Der er en eller anden på Shark Gaming, der minder meget om en, der er fucking god lyd. Hvad koster den der Razer? Det ved jeg ikke, jeg har ikke kigget på det. Det er bare sjovt. Det er bare sjovt. Men hvis den koster mere end 2.000, så synes jeg ikke, du skal købe den. Det gør jeg heller ikke. Så skal du købe sådan en Blue. Jeg tror virkelig, de er langt bedre. Razer, de er ikke særlig gode til mikrofoner. Håber jeg, du ved. Det ved jeg godt. Jeg er en af mine venner på det der Facebook. Han der går ud af min klasse. Jeg er smiley. Oh my god, sorry guys, I bad again. No problem. It's okay. Can me and Green please go B? What is your rank? I'm going over 2. I'm gold number 2. Can I please Can go I B go with A? Green? Nej, hold kæft, Sisse, det er dem, der holder B. Jeg sagde, can I go A? Ja, og vi skal holde B. Okay, I go B with Pelle Me. Play CD. You guys go A, please. Please. Yellow, you too. Do you have... Thank you. Blue and yellow, And please. you guys go A. Blue and yellow, go fucking A, please. Thank you. We father like. Oh no, sorry guys. Der går ind, ja, it's B. Yeah, go B, go B. Hvad fuck laver ham der? Hvad fanden? Alright. What the fuck are you doing? You just had parkour master. Nice. Whoa, parkour. Snape. Snape. Severus Snape. Snape. Dumbledore. Snape. Snape. Severus Snape. Dumbledore. Ej, det er en af fra min klasse, der hele tiden siger Harry Potter. Så man kan sådan regne ud, når hvis man skriver til en, imens hun sidder og siger Harry Potter, fordi at hvis hun stiller dig spørgsmål, du er sådan, siger et eller andet, ikke? Why you mad, bro? Om en eller anden person eller sådan noget, og det er rigtigt, det gør. Det er jo 10 point til Gryffindor, hvis hun sidder og siger Harry Potter. What the fuck? 10 point til Gryffindor. Okay, der er en fra min klasse, hun er også besat af Harry Potter, men hun er slet ikke sådan der. What's your rank? Me, I'm gold number 2. I'm also gold number 2. Yes. Vi greb i fangslag. Hvad? Flying default. All second hit, another guy. Kan jeg ikke, må jeg ikke gerne skyde gul. Han er største nogensinde. One second mid scout. Oh my fucking god. When down there partners, be careful. He is like on the side onto the wall. Be careful. Nice, Peter. Good job. Tak. Easy guys, easy, good job. Thank you. Peter. Ja. Wow. How weapons. Okay. Tag en Peter 5 sidste. Nej. Du lort med den. Yellow and blue, go A, every round. Go A. Sorry. Yeah. Yellow. Nej, bare kom B alligevel. What? What the fuck's sake? SB. You can go faster. You got bumped. What the fuck? Mic Raider, what is this? Help me. Stop talking please. He goes banana. Stop talking. Funny, go first. Jeg blev lidt kvalt. Hvad hedder det? Nu ved jeg ikke, hvad der gør. Jeg havde virkelig været på hold med noget rage. Helt meget. Two man. I think one. Car and one goal. Prøv lige at skrue ned for din mix, Sisse. Hvorfor? Fordi der er en eller anden lyd, sådan.
Den der lyd, der hele tiden er i mikrofonen indimellem. Tak. Ja, det er jeg skal bare puste den ind. This is not hide and seek. Kan du godt høre mig nu? Ja, jeg sagtens. Jeg det bare nogle gange, når jeg puster den ind. Jeg har en regnponcho. En hvad? En regnponcho. Og hvad er det? Så man kan tage over, så når det regner. Nå, sådan en de sælger i Legoland og sådan noget, eller? Ja, sådan har jeg. What the fuck, Sisse? Oh, 5 seconds. Den er meget nyttig, hvis man er udenfor Yes, he i planted. naturen. Oh my god. Det begynder at regne. 2 seconds. What the fuck? Den hedder en regnponcho, og den er fra søsterne Grene. S.A. No. Hvad kostede den så? Det ved jeg ikke, jeg fik den gratis af min tante. Er din hvad? Af min tante. I gave, eller? Nej, bare for. Snape. Severus Snape. Dumbledore. Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. One. Weasley. One. Weasley. Og så er der også et eller andet med Hermione, jeg kan ikke huske. Åh, for helvede. Så kommer lige det, at jeg står. Oh, fuck! Let's be again. What are you doing, mate? Hvad? Det er vi taber eller vinder det show. Vi skal fucking vinde, fordi de er lort. Det er bare migrated og lort. Og jeg også, men også. Han brugte 12 skud på at slå ham derhjemme. Seriøst, vi har det mest kedelige matematik ever. Det kedeligste hvad? I matematik, vi skal fucking bare tegne mønstre. Mønstre. Ja, mønstre. Det er I go B. 3B and 2A. I go B2. 3B. 4B and 1A. Please, they go B. I'm almost sure. Who check apartments and or middle? Just hide in the A. Just hide in A. Like, Jeg gemmer mig her om bagved. okay. I'm checking banana. Yeah, they're smoked. Yeah, it's B. You know you're mega skilled at that. Jeg fik en igennem en smoke. Nice, Peter. Når jeg uploader den, så skal jeg lige se den. Ej, ja. Teammate. Jeg skal slet ikke se det. Fuck det kill der. Hvor... Jeg tror, det er Save it. Please save me. I'm just readiness behind you. Fuck, jeg var heldig. nice. Do it up, Who can Kappa, I help me? I'm just- readiness, please. You just a racing kid. Thank Oh. you very much. Thank you. Nu klart til det, nu er jeg M4, Peter. Hvad? Nu har jeg M4, nu kan jeg godt klare noget. Så kan jeg godt. Nu har spillet det pludselig. Så ringer min mobil. Kraftedeme. Second middle. Fuck, jeg var lort der. Jeg kunne ikke ramme. Sådan. Okay. Kom on. Så er nogen, der er i meget gerne i kontakt med dig, Peter. Hvad? Jeg kan høre, at telefonen ringer. Ja, det er fandme træls. Men Væk med den.
gerne i kontakt med dig. Ja. Hvorfor? Bare tage noget videre og så... Good job, my friend. Det kunne jeg finde på, hvis du har hørt det irriteret. Vi vil med at ringe, så kunne jeg bare finde på at tage en rubuder, og så kunne jeg så lægge på. I believe you. Don't stop, believe it. I know I sing beautiful, Papa. Don't stop, believe it. Sorry. Just a small town girl. Dum, dum, dum. Living in a lonely world. Okay, Sis, du behøver ikke synge i min video. Mhm. Så fantastisk lyder det heller ikke. Nej, det er ikke. Jeg er syg med den her, tro mig. Banana. Go to the bomb. Oh my god, why you always go underground? Oh, you didn't do this time. Hallo Sisse, du må altså godt bevæge dig fra side. Fordi jeg tror, de er på vej. Ja, de er på vej af. Så ikke det der flag. De er på vej af, tror jeg. Og... Nej, der er ikke nogen, der er low. Easy. Help me, please. Ja, vi er på vej til job på min lille. I run to apartments. Ej, fuck, det blev du så ikke det der, Peter. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nå, godt. Det er lidt ked af. Nice. Right. Left. What the fuck, han er jo lort. Han er næsten dårligere end mig. Hvad? Det skal Ja, meget- han er næsten dårligere end dig. Ja, det skal da meget til. Can I go Aegis time? I go Aegis time. Så får de nemlig de der andre teammates sammen, så kan det være, at de kan bedre kan give hinanden information, tænker jeg. Glem på min hals. What the fuck, mit aim sad lige i hovedet på ham. Oh. 1-0. Skrald. Kappe. Hold nu kæft, Sisse. Mit aim er fandme 100 gange bedre end dit. Ellers skal vi faktisk regne på det. Det er godt, jeg tager. Lidt mere end dobbelt så godt. Det er, at man kommer op med partners. Så jeg ikke får den der så skriger. Okay. Nice try. I took you. You mad, bro? Why you mad, bro? Fuck. Yeah, even make me sad. That's not bad, bro. Please don't talk. You mad, bro? Why this crap team? Please Why this crap team? stop talking. Undskyld, mor. Undskyld, vi er bare danskere. Willow's whiskey. Brød med fløde. Please stop Det talking. skal du have i din mund nu. Og vi kan også tage den på sønderjysk. Røg med fløj. We Og på play Fyn all skal vi også. Ja, på fynsk. Må vi også, Sisse? Røg med fløge. Please don't. Røg med fløj. Røg med fløge. Vil du høre, hvordan du siger slik på sønderjysk? Hvordan? Bum. Hvad? Bum. Siger hvad på hvad? Vil du have noget bum? What the fuck? Vil du have noget slik? Easy repeat. Vil du have noget i bum? På Fyn, så siger vi noget, og der siger vi... Jeg kan ikke huske Fyns. Jeg kommer bare nogle gange til at snakke jer lort i stedet for lort. Fuck jer lort. Det er okay at snakke Fyns. Dejligt. God accent. Kappe, han bliver snart gal. Kappe, han er snart gal. Jeg kan altså mærke det. T-spawn.
Sådan. Vigtigt. What the fuck, Sisse? Kan der blive skadt David P? Vigtigt. Ah, det er lige meget. Jeg tager en M4, mand. Jeg tager den på holdet. Repeat this, Rush. Jeg har 6.103 kills på min M4. B1. Okay, jeg har ved ikke hvor mange. Jeg har på min ekstra tryk. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Deploying flashbang. For helvede, Sisse. Du skal jo redde mig. Jeg kunne ikke gøre noget, jeg kunne ikke lige se ham. Okay. Der var en sådan der mig. Nej, det hedder bag dig, Sisse. Ja, I think it's A, man. Men de har ikke fattet, det er A nu. Flashbang. Jeg er lidt blank. Det må være pinligt at være dem. Bomb is on A. Yeah, yeah. En bombe sådan, ikke? I Kaiser Sisse und ich wohne in Danmark. Fucking noob, stop talking. Fucking no. Stop talking. Brødrum. Please, Kæft kælling. Det er sport. stop talking. You Ja, jeg går bare for irriterende lige nu. Ja, Sisse, kan du ikke lige droppe M4, please? M4. Sisse. Du er lort, jeg er pro. Вы же все равно не понимаете по-русски, поэтому я могу Du все. kan få sådan en dejlig en her. Ej, du kan faktisk... Kan jeg ikke få en deal? Giv mig en deal. Giv mig en deal. Помолчите, говоришь, они все равно орут. Deploying decoy. Jeg har fucking 20 kills med... Nej, 20 point med ham, der er nummer 2. Why you mad, bro? Why you mad, bro? I even make you sad and that's not bad, bro. Hey, yeah, yes, that's not bad, bro. Why you mad? Why you mad? Why you mad, bro? I'm not mad, I'm sad, but you can't. Hate it different. Jeg hopper ind først. Different. Der var en i vandet, en i vandet. Ja, han har skudt. For helvede. Ja, vi taber nu. Ja, jamen de er ikke engang. Meget, vi taber nu. Bare man har det sjovt. Ikke for noget, du har fandme spillet af helvede til sidste. Ja, jeg har heller ikke spillet CS i dag. Det her er det sidste, hvis der er nogen, der er i tvivl. Det er så det der game, hvor jeg spillede godt, Peter. Ja, once in a lifetime. Nej, jeg har også gjort det før, men det er fordi, jeg ikke har spillet CS i dag. Det er fordi, jeg har trænet på det tidspunkt. Men jeg gad ikke i dag. Jeg var for doven. Ja, midt. Okay, shit, I'm out. Og så Jeg siger føler, jeg rammer rigtig godt, Peter. Du så ikke det der. nej, jeg så kun lige, at du døde. Fuck. Yes. Jeg kan mærke, at jeg aldrig ser de gode moments. Nej, jeg er også glad for, at du ikke fik det på film. Oh, nice. Nice. Nice, we're one of them. So good, I'm really proud of you guys. Så, Husk børn, husk solcreme, jeg ved ikke hvorfor. nu må I ikke glemme solcremen, drenge. Please, give me M14S. Husk nu solcremen, drenge. Deploying decoy. Husk solcreme. Decoy's out. Det lød helt dumt. Hej. Hej, venner. Laying down smoke. Throwing Jeg har engang haft sådan en YouTube-kanal, der hed SF Snooze Show. Over der var den. Ja, apps. They're coming apps. Fundet, you can. Nogle gange synes jeg, det er en lille bitte smule pinligt at spille dårligt. Synes du, det bliver pinligt, fordi nu skal du jo også vise dine venner den video her, jo. Ej, det ved jeg godt, jeg spiller dårligt. Sådan,
hver eneste kamp. Nej, faktisk ikke. Der carried en, som der var som der er Legendary Eagle. Har du carried en, der er Legendary Eagle? Nej. Så er han fandme også blevet boostet. Planted. It is A. Ja, ja. Det var One faktisk apps. bare One sjovt. apps. Nice. Nice. Defuse. Nu begynder de faktisk at spille godt, dem her sidste. Det er Kan det du, nok. kan du mærke det? Kan du mærke det? Jeg Can you, mærke det. can you, Feel it. can you feel it? I feel it in my... Phonic, can I get a AVP? Phonic AVP, Nej, det please. kan jeg AVP. ikke. I feel it in... Åh, der er fucking stemme. Den lyder som en dreng. Please, thank you. Jeg tror, den kan... Please, AVP. Ser den her Sef, video, vi gør. please. Peter, jeg tror halvdelen af dem, der ser den her video, det tror jeg er en dreng. Men det er jeg ikke. Nej, så ved I det. Yeah. Nej, så fucking får jeg ikke en fucking AVP, mand. Prøv lige at vente. Skyde ham af togen. Den lå der. Oh my fucking god, sorry. Sorry. Full banana. With bomb. Full banana. Throwing a grenade. Full banana. Run to you. Jeg skød med dig, er fucking sur. Jeg kunne Fucking! Oh. One range. Nice run. højst højst stå pige. Jeg vil have et drop. Oh! Fuck dig, Peter. Oh! Nej, det er fint, det Ej, ej, jeg rankede os op på private rank. Og jeg troede lige, det var rigtig rank, så tænkte jeg, hvordan det er ikke? Nå, men tak fordi I så med, og håber I nød videoen. Hej, Skriv i kom... Sidste gider ikke mere. hej. Skriv i kommentarer, hvis I gerne vil have flere videoer med sidste. Hej, Og vi ses forhåbentlig i næste video. hej. Hej.